Pedersen og arbejder som socialrådgiver i familieafdelingen i anbringelsesteamet. Og jeg arbejder også i anbringelsesteamet. Jeg arbejder som familieplejekonsulent og anbringelseskonsulent, og jeg hedder Marie Grundal. Og vi har været ude og prøve noget lidt anderledes i forhold til det at arbejde med børn og familier og inddragelse. Vi har haft et langt forløb, hvor det har været rigtig svært at få skabt noget udvikling, og derfor så tænkte vi, at vi var nødt til at prøve at gøre noget andet, end hvad vi plejer at gøre herinde i vores regi. Og så fandt vi ud af, at oppe på 3. sal, der var der nogle kloge damer, som kunne hjælpe os med at tænke lidt alternativt i forhold til processen omkring inddragelse. Så vi har været ude og prøve at lave et fremtidsværksted sammen med en familie og hans søskende. Og vi havde, inden vi tog derud, lavet en aftale med konsulenten om, hvordan afledelsesprocessen skulle være. Og det var sådan, at det var opdelt i 3, sådan at første scenarie skulle være, at man skulle bygge en fase omkring, hvad var det, vi kaldte den? Fiktion? Nej, det er nutid, ikke? Nej, alt det Kritikfasen. Kritikfasen. Yes. Alt det, der sådan ligesom karakteriserede det, der Hvad var det, vi er i, eller hvad er det, der er svært lige nu, og hvad har været? Ja. Og hvordan kunne man ligesom sådan illustrere det? Og det var... Ja, ud fra den enkeltes opfattelse jo, eller billede. Ja. Altså, af dem, der er med. Og det havde vi så, jeg tror vi brugte en 20-25 minutter på den fase, så man ligesom kom omkring det hele, og alle rundt om bordet fik sat ord på, hvordan og hvorledes de ligesom så familiens liv og situation. Vi startede lidt inden vi startede på det da vi startede det hele, der startede med at sætte rammen for, hvad er det, der skal ske her, hvad er det, vi vil med det, at vi vil inddragelse for dem, og at vi vil forsøge, vi tænkte, vi ville forsøge at være lidt passiv, altså ikke passiv, men neutrale, sådan at den rolle, vi ellers har, ikke skulle være synlig i det her. Men at det mere var dem som familie, der ligesom skulle arbejde og få sat nogle ord på, hvordan de kunne se, at der kunne ske en udvikling. Ja, og i første omgang, det der billede, det var sådan mere, hvordan vi kunne se, at de kunne beskrive, hvad det er, de har oplevet. Ja. Det var lidt den i starten der. Ja. Så den første fase, det var det her med kritikfasen. Ja. Så samlede man op og lavede ligesom nogle ord i forhold til det, sådan, altså nogle stikord på en planche, som vi så hang op. Så gik vi videre til næste fase. Og så, inden vi sluttede den der tog de jo video. Ja. Hvor en tager video af familiemedlemmerne, og en anden fortæller, hvad var det lige, det skulle symbolisere de forskellige ting, der kom på videoen. Eller på Lego-byggeriet. Så de med deres egne ord fik fortalt, hvem der havde sat hvad på, og hvorfor. Ja. Og hvor vi sådan oplevede det der med, at selvom det var os, der havde sat noget på og sagt, at det kunne være, det var sådan, det var, at så kunne de bruge det til at komme videre i fortællingen om hans liv. Så kom vi til næste. Så næste fase, det skulle så være drømmefasen, som vi også havde de her 15-20 minutter til cirka, hvor processen egentlig var den samme, men nu skulle det bare være med et fremtidssigte i, hvad de som familie og søskende kunne have af håb og drømme for ham, og hvad han selv kunne have af drømme. Og det blev så sådan ligesom illustreret på den her måde med selvfølgelig et godt liv, og med noget uddannelse og noget glæde og hvor de jo også kommer lidt ind på den der med, hvad kan jeg så gøre for, at det kan blive bedre for dig? Så de begynder også at byde ind hver især på, hvordan de kan hjælpe den her knægt videre. Ja. Og der var processen så det samme, at vi fulgte op og fik skrevet nogle stikord ud for det, og fik det hængt op, og så fik man sådan lige en ro og en lille pause, 5 minutter til lige at få kigget på det, vi havde skrevet, og få fundet ud af, hvad var der så vigtigt ud for de plancher, som man så ville gå videre med i forhold til at arbejde mere målrettet med fremadrettet. Realitetsfasen. Ja, som den hed. Som den hed. Ja.
Og det var så familien selv, der på en planche ligesom fik lavet en skydeskive, hvor de fik skrevet ned, hvad der var det vigtigste for dem og ham, og som de kunne se, at man kunne gøre noget konkret ind i som familie. Og så lod vi den jo egentlig ligge lidt der, ikke også? Så sagde, vi skal ikke beslutte noget i dag. Altså det her, har været en proces, hvor I er blevet lidt klogere på, hvad er det, der skal til for, at den her unge fyr kan få et godt og bedre liv, og hvordan kan de som familie og netværk støtte op om det. Og aftalen var så, at vi gik hver til sit, og så skulle snakke sammen om nogle dage, hvad det havde gjort af tanker og overvejelser. Og vi lagde op til, at når vi var gået, så skulle de lige bruge lidt tid på at snakke sammen om, hvad var det lige, de havde været igennem, og hvordan kunne de, altså de følte, at det var dem, der havde faktisk det største arbejde i, hvad er det, der skal til. Ja. Igen blev det jo så filmet, og hvor de skal fortælle, hvad er der kommet på. Ja. Snakken efterfølgende var faktisk rigtig givtig. Den gav en hel masse, tror jeg. Og de beholdt så også plancherne, altså sådan at de også kunne bruge dem efterfølgende, både videoerne og de ting, vi havde skrevet ned. Og det, der jo i hvert fald sådan efterfølgende har været rigtig, rigtig godt, det er jo det her med, at det har været deres, altså det er noget arbejde, de har gjort sådan lidt uafhængigt af, hvad vi nu siger og beslutter herinde. De har selv som familie fået sagt nogle ting og fået lavet nogle aftaler, som de egentlig udenom os holder hinanden lidt op på, eller hvad skal man sige? Kan bruge til at sige, jamen det er jo noget, du selv var med til, så derfor også når det bliver svært, skal han blive i det, eller skal han huske på det. Ja. Mm. Så helt sikkert noget, vi vil prøve at gøre igen, og jeg tænker, jo flere gange man gør det, jo bedre kan man også blive til det. Så rigtig, rigtig spændende. Ja. Så god held og lykke med det. Ja, prøv at komme i gang.